Godmorgen. Jeg er en lille smule trist her til morgen. Og det er fordi, at jeg faktisk er nødt til at gøre noget, som jeg ellers normalt aldrig gør. Og har lovet mig selv, at jeg ikke vil gøre. Og det er at give op på nogle af mine mål. Jeg må erkende lige nu, at jeg har gang i for mange ting på samme tid. Jeg har hele mit videojagten på Saxis projekt, YouTube, Facebook projekt, og jeg har hele mit træningsprojekt, som også er stukket rimelig meget af her på det sidste, hvor jeg faktisk har trænet 5, 6, 7 gange om ugen, og også tænkt meget over min kost og sådan nogle ting. Og i forhold til Saxis, der er vi i en vækstfase lige nu, og det vil sige, at virksomheden vokser og bliver større, der kommer flere folk til. Der kommer flere kunder til, de kunder er større, altså de virksomheder, de har, er større og dermed mere kompliceret og kræver derfor mere energi og tid og opmærksomhed. Jeg som leder er nødt til at have et langt større overblik nu, end jeg har skulle have før. Det er nogle helt andre ting, vi skal lige nu, end de ting, vi har gjort for at komme hertil, hvor vi er i dag. Det vil sige, at der er rigtig mange nye ting, jeg skal lære. Nye mennesker, jeg skal lede, skal oplære og skal styre, og mange flere og større projekter, der skal håndteres, og der skal man sige, projektledes, og sørge for, at de kommer i mål og så videre. Og jeg må bare erkende, at det her med at sidde og redigere de her jagten på Saxis video, det tager simpelthen for meget af min tid, og jeg kan ikke prioritere det over Saxis. Fordi målet med det her jagten på Saxis har jo hele tiden været, at jeg vil vise jer, der sidder derude, hvordan det er at være ung og bygge en virksomhed, og hvad det er for nogle udfordringer, man møder, og også give nogle råd videre. Og hvis jeg ikke lykkes med at bygge den her virksomhed, fordi jeg har brugt noget af min tid på at sidde og redigere videoer, Så giver det jo ikke nogen mening. Altså, så ville det jo have været bedre, at jeg havde koncentreret mig om Saxis og fået succes med det, og så bagefter havde lavet videoer om, hvordan jeg havde gjort. Eller, altså, det håber jeg godt, I kan se, at mine prioriteter er nødt til at være sådan. Jeg er nødt til at prioritere på at få Saxis til at lykkes. Og der er bare nogle ting lige nu, der ikke fungerer, som det skal i Saxis, som jeg er nødt til at rydde op i. Jeg føler ikke, at vi er de bedste, vi kan være. Og det kan jeg ikke stille mig tilfreds med. Jeg er nødt til at have en virksomhed, der er den bedste. Jeg er nødt til selv at være den bedste inden for mit felt. Og jeg er nødt til at have et team, der er de bedste. Jeg elsker mit team, og de gør et pissegodt stykke arbejde. Men jeg kan mærke, at det går ud over det hele, at jeg bruger de her timer på at sidde og redigere de her videoer. Der er nogle andre ting, jeg kunne bruge de timer på, som ville gavne Saxis i stedet for. Så umiddelbart, så vil jeg stoppe med at lave jagten på Saxis video. Jeg vil gerne blive ved med at lave videoer, ligesom den her, hvor jeg bare tager kameraet og filmer, og bum, så lægger dem op. Det må jeg have lavet en del af på min YouTube-kanal, og det vil jeg gerne blive ved med, fordi det tager ingen tid. Det er reelt bare den tid, jeg bruger her på at snakke. Det er måske 4-5 minutter, og så kan jeg sætte den til at uploade på YouTube, og det sker helt af sig selv. Altså, det tager også 2 minutter at sætte det op og skrive en lille tekst til, og så kører det. Og det er jo sådan noget, der kommer spontant, når jeg lige eller andet, der falder mig ind, og så kan jeg snakke om det. Så det er heller ikke noget, jeg sådan skal gå og planlægge. Og det er også mere det, at jagten på Saxis kræver faktisk også en del mentalt. Udover de timer, det tager mig at redigere det og lave det, så går jeg meget og tænker over, hvad jeg skal snakke om, hvad skal afsnittet handle om, hvilke situationer skal jeg filme inde i firmaet. Ja. Så det, jeg er nødt til at lægge det her lidt fremme og simpelthen smøge ærmerne op og få fingrene ned i mulden og arbejde noget mere på Saxis lige nu, som det ser ud lige nu i hvert fald. Desværre. Jeg synes, det er super ærgerligt, for jeg synes, det er så fedt at lave, og jeg kan også mærke, at der er folk derude, der synes, det er fedt at følge med i.
Jeg har simpelthen bare ikke tiden til at redigere det. Jeg har ikke råd til at betale nogen for det. Sidder der nogen derude, der gerne vil redigere de her videoer for mig, helt gratis, skal selvfølgelig nok få jeres navn med i videoerne. Så er I meget velkommen til at skrive eller ringe til mig, men jeg kommer ikke til at gøre det selv. Det har jeg simpelthen ikke tiden til. Så desværre, jeg vil rigtig gerne lave sådan nogle videoer her, hvor jeg bare lige snakker til kameraet hurtigt og lægger det op, for stadigvæk at give nogle råd videre. Og jeg kommer også stadigvæk til at være aktiv på min Instagram og min Facebook og dele ting fra min hverdag derinde. Så det er ikke sådan, at jeg bare forsvinder fuldstændig. Man kan stadigvæk følge med i min hverdag og de ting, jeg går og laver på Instagram og Facebook. Og jeg vil stadigvæk lægge videoer på YouTube. Men jeg kommer ikke til at sidde og bruge mange timer i min weekend på at sidde og redigere de her Jagten på Saxis videoer. Fordi de timer er simpelthen nødt til at bruge på Saxis, som det ser ud lige nu. Så det er rigtig ærgerligt, og derfor er jeg lidt ked af det her til morgen. Men til gengæld så kommer det jo så til at gøre, at Saxis kommer til at klare sig bedre, og at Saxis har endnu bedre chancer for at blive en succes i fremtiden. Så på den måde er det jo positivt. Der kommer stadigvæk et afsnit 26 i Jagten på Saxis, fordi det er filmet, og jeg er også gået i gang med at redigere det. Og det bliver et afsnit, hvor jeg samler op og kigger tilbage på alle de tidligere Jagten på Saxis videoer og sådan snakker lidt om, hvad er der egentlig sket bagom. Altså, hvad er det egentlig, I ser? Hvad er det egentlig, jeg har været igennem i de perioder? Og hvorfor har jeg optaget de videoer, jeg har? Og hvad har jeg tænkt om det? Og sådan nogle ting. Så det bliver måske mest interessant for jer, der har fulgt med fra starten. Og et eller andet sted synes jeg også, det er en fin måde at slutte af på for nu. Det har været rigtig sjovt. Jeg har været sindssygt glad for al den opbakning, jeg har fået. Jeg håber, I vil blive ved med at følge med på Instagram og Snapchat og Facebook og YouTube. Og så kommer jeg selvfølgelig tilbage med Jagten på Saxis videoerne, de her vlogs, på et tidspunkt, hvor der er mulighed for det og tid til det. Med mindre der sidder en derude, som kan hjælpe mig med at redigere videoerne. Det kunne være super fedt, så skal jeg komme bruge tid på at optage lidt, og så kan jeg sende det videre. Det forstår jeg godt, hvis der ikke er nogen, der gider, når det er gratis. Men jeg tænker, jeg kan lige så godt tage chancen og sige det, fordi hvis der sidder nogen derude, der tænker, det kunne være fedt, så er det selvfølgelig en mulighed. Og så vil jeg meget gerne gribe det. Så, desværre, det er sådan, det er. Det er jeg sgu lidt ked af her til morgen, men nu må jeg grave mig ned i Saxis-arbejdet og få lavet en hel masse her. Så kan du have en rigtig god dag, og held og lykke med alle dine projekter.